Den her kan du måske bruge, når du har spist. Hvis det er svært, hvis det var en kamp, hvis du trænger til ro. Igen tag kontakt til dine fødder. Til dit sæde, din baglår, din ryg imod stolen. Mærk dine fødder mod gulvet. Vip lidt med dem, så du rigtig kan mærke kontakten. Og sæt dem stabilt i gulvet. Mærk dine knæ. Forestil dig, at der kommer bevægelse, lidt varme, der måske siver op for dine fødder. Så det føles som om, der er nogen, der måske kilder der under dine knæskaller. Varme, der siver rundt derinde. Mærk din baglår mod stolen, din lænd. Mærk dine hofter. Mærk, at det måske er lidt spændt. Men at bevægelsen fra knæene siver op igennem dine ben op til dine hofter. Det er ikke sikkert, at de bliver afspændte, men der kan komme lidt bevægelse. Og måske kan bevægelsen, fornemmelsen trække sig om i din lænd. Lad den løbe op ad ryggen. Brede sig som et sikkerhedsnet ud over din ryg. Op over dine skuldre, ud over skuldrene. Som et kærligt, varmt sikkerhedsnet. Op over dit baghoved, toppen af hovedet. Så du kan læne dig bagud og slappe af og give slip. Du må godt kunne mærke maden i din mave. For det er ikke farligt. Det er en kærlig handling. Du passer på dig selv. Hvert måltid hjælper dig. Hjælper din hjerne, dit nervesystem, til bedre at kunne dele med de følelser, der ligger i dit kar. Til bedre at kunne holde angsten nede. Så det her er kærlighed. Det er ikke ondskab. Det er ikke farligt. Mød det med den kærlighed, du kunne finde, inden du gik i gang med at spise. Den er der stadig. Nede i bunden af dit kar, mellem din hofteskål, ligger alle dine følelser endnu. Måske er der en af dem, der har rejst sig under dit måltid. Vreden, angsten, frygten. Men forestil dig, at du ærer dem blidt og kærligt, så de falder sammen, og roen kan overmande dem inde i dit kar, inde i din mave. Mød det med blidhed, at du passer på dig selv. Sæt dine snore på dine hæle. Lad dem løbe op langs din bagside. Brug akillessenerne, lægmusklerne, knæhæserne, baglårene, op over dine baller og ind over til lænden, så de mødes og løber på hver sin side af rygsøjlen. Stille og roligt op over din ryg. Op på mellemsiden af skulderbladene, op over nakken, baghovedet, toppen af hovedet, ned over panden. Sæt dem fast bag øjenbrynsknoglen. Forestil dig, at du kan vippe lidt i snorene. Du kan mærke, de er stærke og smidige. Og læn dig stille og roligt ind i dem. Og
bare give slip. Som det passer dig bedst. Og lad dig falde ind i snoren og lad dem bære dig. Mærk varmen og trygheden, styrken. Med de her snore kan du alt. Alt det du gerne vil. Lige nu. I små portioner. Og med kærligt at æge dine indre følelser. Mærk igen stolen under dig, bag dig. Fødderne mod gulvet. Og dit kar. Vend stille og roligt tilbage. Kig på dine knæ, dine hænder. Bevæg dine hænder, bevæg dine fødder. Lad bevægelsen sprede sig ud til resten af din krop. Du kan rejse dig og ryste af dig. Energien, den overskydende energi. Og lad det give slip. Enten i dybe vejrtrækninger, eller ryste af dig fysisk. Ryst armene, benene, hovedet, brust, støn, grin. Hvad der lige ligger der. Men husk kontakten til dine fødder, dine snore, dit kar.